Jeg vil skrive forskriften for potenssammenhæng op til at starte med, som er y er lige med b gange a, x i a. Den er mellem 0 og 1, ser den sådan her ud. Når den er over 1, ser den sådan her ud. Når den er aftagende, når a er aftagende, det vil sige under 0, ser den sådan her ud, og når a er konstant, ser den sådan her ud. Det vil sige a er lige med 0. Okay, og i en potenssammenhæng er det vigtigt, at man husker på, at b ikke er skæring i y-aksen, men b er y-værdien, når x er 1. Nu vil jeg beskrive potenssammenhængens formler for a og b. Først starter jeg med at opskrive a, som er a er lige med log til y2 minus log til y1. Det dividerer man så med log til x2 minus log til x1. Det er den ene måde at gøre det på, men når det er potenssammenhæng, kan man tage a på to måder, og det er lige meget, hvad man tager, det er det samme. Den anden hedder a er lige med log til y2 divideret med y1. Det skal man så dividere med log x2 divideret med x1. Så kommer vi til vores b. Der er også to forskellige at vælge, men man kan sige b er lige med y2 divideret med x2 i a, eller man kan vælge at bruge b er lige med y1 divideret med